Så optager vi igen. Jeg er lige optaget test tid på engelsk. Inden for skoven er jeg gået ned her. Så det er min del 3 af min gåtur, bare for sjovs skyld. Hvis man vil se, hvor jeg har stoppet del 2, så må man se det på engelsk. Jeg skal nok... Nej, jeg kan ikke uploade det i samme rækkefølge, for jeg uploader den engelsk før den her. Så hvis man vil se, hvor jeg er gået det sidste kvarter, så skal man tilbage og se min engelske. Nå, der er en bænk her. Men jeg fandt sådan en kæmpe græsplæne ned mod Furesøen på, jeg tror det hedder Furesø Parkvej. Der kunne man faktisk godt slå et telt op for sjov skyld. Bare lige så teste. Det er selvfølgelig ikke lovligt at sådan slå telt op. Men må det ikke, man kan slå et telt op bare 20 minutter? Men jeg er indsat ud at gå, men jeg har jo gået nok. Ej, jeg tror man kommer ud på, kører lige ud her, kommer man ud på den vej. Hvis man kører ned en af de veje, kommer man ned på Furesøvej. Der er simpelthen en fin jeep her. Jamen, det var det jeg kørte ned Solbakken, det var det jeg kørte ned sidst. Gå ned på Furesøvej. Det kan også godt være, jeg kender ikke, det er jo et kæmpe villakvarter, det her Furesøkvarter, så jeg kender det ikke. Nej, den her Furesø Parkvej, den går op til det der kryds, hvor der er en tankstation. Det var sådan set, jeg havde. Der er ikke så langt, men der er sådan en kæmpe græsplæne. Nede ved, ned til Furesø, der kunne man godt sætte telt op. Men ikke så lang tid selvfølgelig. Der er jo nok nogen, der vil ringe efter politiet og sådan noget. Oh, det var en forkert vej her. Min mormor har faktisk boet i en gartnerbygning på Næsseslottet. Min mormors far var gartner på Næsseslottet. Så min familie kommer faktisk herfra. Og min onkel også. Nej, det var den her græsplæne jeg tænkte på. Man da godt lige slå et telt op her, Ole, fordi jeg skulle kigge mig ordentligt for her. Det er ikke så godt lige at køre ud her. Ej, jeg har ikke været her før. Jeg kan komme hen, men her kan man da sagtens have et telt. Der bor man jo fint her. Hvis man kunne sætte telt op her nedad, så kan man ikke sætte det så godt herop. Så kan man ikke putte midt op på bakken her. Der er noget boldplads. Jeg ved ikke, hvad det her hedder. Det må jeg kigge på
Krask Kåre. Men her kunne man da godt bo, men føler ikke slik at sove her til. Som om vi har et boligplads her. Nej, jeg mener, man kan godt slå telt op her. Bare lige en times tid, halv time. Her har jeg aldrig nogensinde været. Jeg tror, det har været en boligplads. Det kan være, at de laver Sankt Hans bål her. Jeg skal selvfølgelig også sætte telt op herinde i midten. Ja, det er bare ikke lige så diskret. Og vi har en bålplads hernede. Her har vi simpelthen Fursøen. Yes. Her skal jeg ned igen. Jeg ved ikke, om der er en sti hernede. Det er der nok ikke. Men jeg har jo den der cykelvogn, cykelanhænger, den cykel, jeg har den der grill. Så jeg kan jo godt grille her, for sjov skyld. Nej, jeg mener her, jeg kan jo godt... der er nok glasgård, passer lige lidt på her. Det ligner i hvert fald bålplads. Nej, ikke noget sådan sti. Jeg ved ikke, om jeg kan køre op her. Jeg har kun en hånd på styret. Jeg kan selvfølgelig køre zigzag. Kører lidt slalom op ad den her bakke her. Puh, ja. Lad os bare prøve at komme op, eller jeg må trække op. Men her har jeg sådan set aldrig været. Nej, jeg har den der teltcamp projekt med fire telte. Fire af de der outdoor telte og fire solsejl til at sætte op rundt omkring. Og så købte sådan en stor partypavillon på 3,3 meter, som skal stå midt i teltlejren. Og så har man fire af de der store outdoor-telte ude i hver vinkel. Ja, nord, syd, øst, vest. Og så imellem mellemrum på det har man de der læsejl. Eller solsejl, læsejl, der er 5 meter lange, har man... bag teltet, så hele teltlejren på dækket for vind. Alt det, det kan jeg have på en cykelvogn. De telt vejer jo 10 kilo stykket. De der store Outwell Earth 5 telt. Så er det 40 kilo, og så vejer sådan en teltpavillon også måske 5 kilo. Og så vejer de der fire solsejl vil veje 10 kilo, så det er 50, det er 60 kilo. Så det kan jeg godt have en cykeltrailer. Bare ikke den, jeg har. Skal man have en af de dyre? Men der kan jeg altså sove 6 i hver sådan telt, så det er 6, 12, 18, 24. Så det er simpelthen en teltlejr til 24, man kan have bag på sådan en, også mere. Der kan jo sove 4 inde i teltet. Og 4-5 stykker af teltet. 4 i teltet og 3. 2 udenfor. Det er 6 i hvert telt. Og folk selvfølgelig også bare sover udenfor og bag læsejlene. På sådan skum og ligunderlag. Men holder den her del under 15 minutter.
Yes. Nej, man kan ikke stille til. Altså, folk, de vil ringe. Jeg tror, de vil ringe. Ja, ikke med det samme. De vil nok ringe efter politiet, hvis man tænkt så at selv stående her natten over. Nej, jeg tror godt, at man kan cykle ned og sætte dit telt op en time eller to. Optage det på video, og så pille det ned igen bagefter selvfølgelig. Men man kan selvfølgelig også kontakte kommunen og få tilladelse, at man tidsrummet lige må prøve at sætte som test, fordi man er YouTuber og vil lave noget video. At man lige 2 timer må sætte nogle telt op, og man faktisk har en tilladelse til at gøre det, kan man gøre. Kontakte en forvaltning i kommunen, og så lige få tilladelse til at 2 timer lige at sætte sådan en lille teltlejr op. Fordi man skal filme det. Yes, jeg har 3 minutter, før videoen splitter. Ved du hvad, jeg er faktisk ude at gå. Jeg er bare gået hjem nu her. Jeg får ikke så meget motion bare ved at sidde på cyklen her. Så jeg har bare været derhjemme af, og så kan jeg hoppe op på cyklen. Så yes, kom.